er vi klar på hovedscenen igen. Det er tid til endnu et af Folketingets partier. Nu overlader vi scenen til Venstre. Velkommen til Venstre på Folkemødet i år. Det er dejligt at se så mange, der har valgt at komme herned til hovedscenen. På trods af de fantastisk mange spændende aktiviteter, der er rundt omkring, så er vi glade for at se jer her. Det er også dejligt at se, hvordan Folkemødet igen i år er blevet Danmarks folkelige samlingspunkt, hvor netop samtale, sang og fællesskab, det er det, der binder det sammen. Det vil vi også gerne prøve at bruge vores halve time her på scenen til fra venstre side, nemlig med samtale, med sang og med det fællesskab, vi har her omkring den store scene. Det er også vigtigt for os, at vi har et samme fællesskab bredt i Danmark. Og en af de vigtigste fællesskaber, der er, som dansker, som menneske, det er et arbejdsfællesskab. Vi ønsker, at alle danskere, de skal med i arbejdsfællesskabet, alle de, der både kan og vil. Og derfor så er det vigtigt for os at få understreget, at vi vil fortsætte den udvikling, der er, hvor der siden 2015 er blevet skabt mere end 130.000 private arbejdspladser, hvor rigtig mange danskere har fået mulighed for at få foden indenfor i arbejdsfællesskabet, fordi vi tror på, at det betyder noget, ikke bare økonomisk, sagde finansministeren, men også menneskeligt på danskere, at de er en del af et arbejdsfællesskab. Der er noget at stå op til, der er et fællesskab at være en del af, man bruger sine evner, man er med til at skabe noget større end en selv i samfundet. Det betyder så samtidig også, at når der er skabt så mange flere private arbejdspladser, så vil samtidig kunne reducere antallet af danskere, der er på offentlig forsørgelse med mere end 52.000 personer. Det er rigtig godt, og det er det, fordi det er netop fordi, at nu er der så mange flere, der har muligheden for at kunne levere et bidrag til sig selv og sin egen selvværd, men også til sin familie, og dermed være med til at være gode rollemodeller fremadrettet. Fra venstre side har det været et mål i rigtig mange år at skabe et Danmark i bedre balance. At skabe et Danmark, der uanset om man bor på Lyngheden eller på Stenbroen, hænger sammen, så man har mulighed for at leve, arbejde, bo og have sin tilværelse der, hvor man gerne vil det. Og derfor er det super positivt, at jeg i dag kan konstatere, at i 98 ud af 98 kommuner har der været beskæftigelsesfremgang det seneste år. Det er et Danmark i balance. Så der er mange ting, der går godt, men der er også nogle ting, vi gerne vil gøre endnu bedre. I løbet af de seneste 3 år, der har vi gjort en forstærket indsats for, at flygtninge og familiesamførte, der kommer til Danmark, de kommer i beskæftigelse. Vi har klaret, sammen med rigtig mange virksomheder, der tager et enormt stort og vigtigt socialt ansvar, der har vi klaret at løfte andelen, der inden for 3 år er i beskæftigelse, fra ca. 20 til nu 38%, og det er positivt. Men med 38% i beskæftigelse, så kan den hurtigt regne ud, at så er der stadigvæk 62% tilbage, som ikke er i beskæftigelse. Og selvom vi måske ikke kan sætte som målsætning, at alle inden for 3 år er kommet ind på det danske arbejdsmarked, så er vores målsætning, at vi i hvert fald skal have halvdelen af de flygtninge og familiesamførte, der kommer til Danmark, til at tjene deres egne penge, i stedet for at modtage skatteborgernes penge. Det er vigtigt for os, at de gode tider, der er nu, at de fortsætter. Det er vigtigt for os, at vi har en stærk økonomi, fordi en stærk økonomi giver os muligheden for at prioritere nogle af de ting, der er vigtige for et godt Danmark. Og et godt Danmark for os er også et bæredygtigt Danmark. Derfor så har vi øget mulighederne for, at danske landmænd kan vælge, om de vil drive deres produkter og deres gårde konventionelt eller økologisk. Og faktisk har vi fået så meget gang i omlægningen til økologi, at et areal, der svarer til 150 fodboldbaner, bliver omlagt hver dag. Og det er jo tegn på, at der både er rigtig mange landmænd, der gerne vil lægge om til økologi, men også et tegn på, at der er rigtig mange danskere, der vælger nu at købe meget mere økologi. Og det synes vi er en rigtig god udvikling,
at både landmænd og forbrugere har mulighed for at vælge. På samme måde så har vi øget mulighederne for, at vi i Danmark kan have mere urørt skov. Vi har faktisk afsat midler til biodiversitetsskove, til urørt skov, der svarer til, at vi får 14.200 hektar urørt skov, hvilket svarer til en 28-dobling af de tidligere ambitioner. Det er rigtig meget, og det er med til at gøre, at vi får et Danmark, der er grønnere, et Danmark, der er mere bæredygtigt. Nu skal det ikke kun være et spørgsmål om, at vi skal have en tale. Vi har også sagt, at det skal være et fællesskab. Og en af de smukkeste og bedste fællesskaber, vi har her på Folkemødet, det er, når vi bruger den danske sangskat. Og derfor vil jeg gerne invitere en række kollegaer på scenen, der sammen og gerne sammen med jer vil synge den første af de to sange, der er på det uddelte hæfte. Så nu håber jeg, at der er nogle gode sangere, der kommer frem lige om lidt. Ellers står jeg med en kæmpe udfordring. Så kan vi ikke få Bertel Haarder, Karen og Jan og Jakob på banen. Er I klar? Godt, I ser ud heroppefra. Det er helt fantastisk at være med til at mærke, at Danmark er et folkestyreland. Vi har jo alle sammen kunne se rundt i verden, at der er rigtig mange lande, der har afstemninger og valg, men at demokratiets ånd ikke spæver helt over de samme lande på samme måde. Og folkestyret, det er faktisk noget af det, der er mest værdifuldt i Danmark. Det er det, der er med til at gøre, at det er ja, der ikke bare hver fjerde år, når vi er valgt, men også i den daglige aktive dialog, er med til at påvirke beslutninger, der tages. Og derfor er det vigtigt, at politik ikke skabes i et folketomt rum, men det skabes i en aktiv, levende dialog med jer og sammen med jer. Og derfor er det også vigtigt, at alle kommer til folkemødet og har dialogen på lige vilkår. Og derfor er det mig en stor glæde og fornøjelse
at få lov til at byde velkommen til Venstres formand og til landets statsminister. Jeg håber, I tager rigtig godt imod Lars Løkke Rasmussen. Tak for det, og tak for sangen. Det er godt at se jer alle sammen. Dejligt at synge sammen med jer. Og Bertel Haarders folkemødevise, den var jo festlig. Vi vil alle sammen valgfarte til folkemøde, og det vil man også gøre, når vi alle sammen er historie også der her i dag. Mens vi sang den her sang, så kom jeg til at tænke på en anden sang, vi også kunne have sunget, nemlig en fødselsdagssang. Og her tænker jeg ikke kun på, at vi fejrer Dannebrog i dag, men det gør vi faktisk. For 799 år faldt Dannebrog ned fra himlen. Næste år er det 800 år siden, det kunne man godt fejre. Men der er også en anden dag, man kan fejre. Fordi den 15. juni, altså i dag, det er også en mærkedag, fordi vores tidligere statsminister, Poul Nyrup Rasmussen, i dag fylder 75 år. Tillykke med fødselsdagen, Poul. Jeg kommer faktisk lige fra et arrangement, hvor vi fejrede ham med varm kakao og noget smeltet lagkage. Men det han ønskede sig, det var, at vi gjorde en større indsats for unge, som er psykisk sårbare, for det er en mærkesag, der står ham nær. Vores sundhed og særligt for dem, som har det svært i livet. Og det engagement, som Poul Nyrup der har, det har jeg kæmpe respekt for. Man siger jo, at sundhed ikke er alt, men uden sundhed er alt intet. Og det tror jeg, at mange har oplevet. De daglige strabasser, de små bump på livets vej, dem skal vi nok klare. Men alle, og det er jo desværre de fleste af os, der har haft svær sygdom tæt inde på livet, vi ved, at de her små ting, de bliver jo til ingenting, når det store rammer, når alvorlig sygdom rammer. En af de oplevelser, der sidder stærkest i mig selv, det er et minde fra den gang, jeg var sundhedsminister. Det er mere end 10 år siden, men jeg husker det endnu. Det var en dag i starten af december 2006, hvor jeg modtog en mail fra en kvinde, Isa hed hun, som fortalte, hvordan hendes mors kræftsvulst voksede og voksede, mens hun ventede på behandling. En kamp mod tiden, som hun desværre tabte. For Isa sendte nemlig den her mail til mig, selv samme aften, hvor hendes mor var død tidligere på eftermiddagen. Kræften havde taget hende. Og det var jo stærk kost. Hun var dybt ulykkelig, men hun var også vred. Altså, rigtig vred. På mig som sundhedsminister. På det sundhedsvæsen, som hun følte havde svigtet sin mor. Hendes mor. Det havde ikke kun været en kamp mod tiden, men det havde også været en kamp mod det system, som skulle have hjulpet i tide, og som jeg i sidste ende jo var den øverste ansvarlige for. Vi er nødt til at sige, at det er hverdagskost at få kritik som minister. Lidt sjældent, når man får ros, men det er hverdagskost at få kritik, og man kan godt blive lidt hårdhudet af det. Men den der mail, den satte sig så dybt i mig, at jeg endnu husker situationen her næsten 12 år senere. Og heldigvis har jeg ikke fået så mange mails, hvor det underliggende budskab jo i virkeligheden var, at jeg havde slået en person ihjel. Og det reagerede jeg selvfølgelig på. Men da jeg satte mig til tasterne for at skrive et svar, så var det altså svært at komme op med en god undskyldning. For Isa havde jo ret. Hendes mors sygdom og død, det var en historie om et sundhedsvæsen og en kræftbehandling, som vi ikke kunne være bekendt. Og det var mig, der sad med ansvaret som sundhedsminister
og jeg glemmer det aldrig. Jeg glemmer heller aldrig, da min egen familie, ligesom alt for mange andre familier, blev ramt af alvorlig sygdom og død. Da jeg mistede min mor og havde en oplevelse af, at på trods af, at lærerne var dygtige, nogen af de dygtigste i verden, så fungerede det bare ikke. Den ene hånd vidste ikke, hvad den anden lavede. Ingen havde rigtig ansvaret og overblikket. Min mor og andre patienter med hende blev kastebold i systemet. Og det var ikke i orden. For politik handler jo i sidste ende altid om mennesker. Og god sundhedspolitik handler om at sætte mennesker og deres helbred først. Der er gjort meget siden dengang, og meget er blevet bedre. Og lykkeligvis bliver det bedre og bedre hele tiden. I alt har vi lavet 4 kræftplaner, som har forbedret behandlingen af kræft markant. Vi bygger supersygehuse. Danmarks historiens største sygehusforbedring. Vi har lavet patientrettigheder, som er den enkelte patients værn mod lange ventelister. Vi bruger mange milliarder ekstra kroner, så det blandt andet har været muligt at ansætte 1 ekstra sygeplejerske og 1 ekstra læge hver eneste dag, undtagen om søndagen, siden jeg blev sundhedsminister i 2001, og sådan kunne jeg blive ved. Vi er blevet bedre til at sætte mennesket først. Vi har vist viljen til at bruge flere penge, og det skal vi fortsat gøre, fordi let og lige adgang til sundhedsvæsenet i topklasse, det er i virkeligheden måske den mest afgørende hjørnesten i vores velfærdssamfund. Og vi har løftet dansk sundhedsvæsen. Fra at være i den meget, meget tunge ende, til nu at være nær toppen i Europa. Meget er blevet bedre, men vi er ikke i mål. Meget kan stadig blive bedre. Og derfor vil vi efter sommer lave en samlet sundhedsreform. Det er nu mere end 10 år siden, vi lavede den sidste store reform. Og nu er tiden kommet til at give vores sundhedsvæsen et yderligere løft, sætte retning for de næste 10 års forbedringer. Som et første element har vi i denne uge lanceret en plan for fremtidens almene praksis, så vi får gjort op med lægedækningsproblemet landet over. Vi skal have flere læger tæt på, hvor vi bor. De fleste af jer har jo prøvet at løfte noget stort og tungt, altså sådan i bogstavelig forstand. Og I ved godt, at det der med at løfte, det handler om teknik. Man skal bukke sig ned i knæene, og man skal løfte med benmusklerne, så man ikke overbelaster ryggen. Og sådan har vores tilgang til sundhedsvæsenet i virkeligheden også været. Vi skal løfte. Penge er en del af løsningen. Derfor vil vi til næste år bruge i omegnen af 5,5 milliarder kroner mere på sundhedsområdet, end vi gjorde, da der var folketingsvalg sidst. Men penge gør det ikke alene. Vi skal også gribe det klogt an, og vi skal arbejde sammen. Politik, det er en holdsport. Det er ikke et solorit. Og derfor er det afgørende, at alle løfter i flok tager deres del af ansvaret. Jeg har et ansvar som statsminister. Sundhedsministeren har et ansvar. Folketinget. De folkevalgte i regionerne og kommunerne. De mange, mange dygtige medarbejdere i vores sundhedsvæsen. Og de pårørende. De kan også gøre en kæmpe forskel. Og i princippet betyder det jo, at vi kan være mange om at løfte i flok. Og så går det nemmere. Men det gør det jo kun, hvis vi kan finde ud af at løfte sammen, og kun hvis alle tager fat. Piet Hein skrev engang, når du lader dit ansvar ligge, tror du vist, du har det ikke. Og sådan er det jo. Hvis nogen løfter, mens andre ser passivt til, så tipper læsset i billedlig forstand, og så kan vi godt skyde en hvid pil efter fremtidens forbedringer. Forbedringer, som vi har brug for, ikke kun for mennesker, som har ondt i kroppen, men også for mennesker, som har ondt i sindet og ondt i livet. Og her er tilbudene for få, og de er for dårlige. Det skal og kan vi gøre bedre. Læg dertil, at der er for meget administration og bureaukrati, at der er for lidt sammenhæng og nærhed, og at der er alt for store regionale forskelle. Særlig grelt har det stået til i Region Hovedstaden, og vi befinder os rent faktisk i Region Hovedstaden her i dag. Og jeg skal ikke stå og opremse til en masse tal, men bare hæfte mig ved et eksempel, som rørte mig dybt, da jeg så det. Når børn og unge har ondt i livet og har brug for hjælp, så viser de seneste tal,
at kun 4 ud af 10 børn og unge i hovedstadsregionen bliver udredt inden for 30 dage. De fleste må vente længere. Men sådan behøver det ikke at være. I Syddanmark, Nordjylland og i Midtjylland, der bliver næsten 9 ud af 10 børn og unge udredt til tiden. Og det er godt, men det er ikke godt nok i Region Hovedstaden, for vi ved, at det er helt afgørende for, at man kommer godt ud i den anden ende, da man kommer hurtigt i gang med behandlingen. Det er forudsætning for at blive rask. Og det kan ikke være rigtigt, at sundhedsvæsenet i vores hovedstad er så meget dårligere på det her felt end resten af landet. Det er jo et svigt af de skrøbelige børn og unge, som har mest brug for hjælp. Det må og skal blive bedre. Børn og voksne, der har stress, angst eller på anden vis har det dårligt, skal have den hjælp, som de har krav på. Og det skal de have, uanset hvor i landet de bor. Og ryggraden i den hjælp, det skal være vores gode offentlige tilbud. Men jeg må sige, at jeg blev meget inspireret, da jeg tidligere dag talte med dagens fødselar, Poul Nyrup, om hans hjertebarn, Headspace, og deres arbejde for at skabe bedre vilkår for psykisk sårbare. For her benytter man sig hverken af ventelister eller af journaler. De unge kan komme direkte ind fra gaden, finde en skulder at læne sit hoved mod, en varm hånd, et lyttende menneske, en man kan tale med om det, der tynger. Og det er jo sådan nogle løsninger, vi skal have flere af. Åbne og tilgængelige, hvor de unge mødes på deres egne præmisser. For hvis vi skal hjælpe de unge, så dur det ikke, at de først skal vente i ugevis, eller måske endda i månedsvis. Og derfor vil sommeren og efteråret komme til at stå i sundhedens tegn. Udover en plan for at forbedre psykiatrien, så kommer vi som sagt også med en stor sundhedsreform, som skal skabe mere sammenhæng og nærhed i sundhedsvæsenet. For vi skal undgå det, der stadigvæk sker, at nogle patienter falder ned mellem stolene. Ingen af os er jo ansigtsløse CPR-numre. Vi er mennesker af kød og blod, som Isas mor, Lea, der tragisk og ulykkeligt døde alt for tidligt. Det er patienter som hende og alle de andre, der oplever, at hjælpen kommer for sent, for ukoordineret eller helt udbliver, som vi skal have i fokus. Og sandheden er, at alle jo ønsker at hjælpe. Ikke mindst de fantastiske mennesker, som arbejder i det såkaldte system, sundhedssystemet. Sygeplejersken, han eller hun skal have mere tid til at tage den vigtige samtale, uden konstant at føle sig presset til at haste videre til næste stue eller dokumentere og journalisere. Lægen skal bruge mere tid på patienterne og mindre på papir. Vores ansatte i sundhedsvæsenet, de er i sandhed hverdagens helte. Så til alle jer, der arbejder i det danske sundhedsvæsen, og nogle af jer er sikkert til stede her i dag, vil jeg bare gerne sige tak, fordi uden jer vil intet kunne lade sig gøre. At vi er kommet igennem overenskomsterne uden stor konflikt. Ingen ville have tjent på en konflikt. I fik i stedet en pæn lønforhøjelse. Det er meget vel ondt. Og jeg ved godt, at I er mange, der føler jer presset, at I ikke har tid nok. Og jeg har lyttet til jer, jeg tager det alvorligt. Og jeg har respekt for, hvordan I oplever hverdagen og virkeligheden. Og det er blandt andet derfor, at vi har afskaffet 2% produktivitetskrav. Og det er også derfor, at vi nu, efter sommer, vil have større fokus på, hvordan vi får mere sammenhæng i sundhedsvæsenet. Så vi forbedrer forbindelsen mellem det, der sker på det store, højt specialiserede sygehus, og det, der sker på det lokale lægehus. Forbedrer forbindelsen mellem det, der sker på sygehusene og ude i kommunerne, i ældreområdet, i hjemmesygeplejen. Så færre skal indlægges, og flere kan behandles i det nære sundhedsvæsen. Uden sundhed er alt intet. Det ved sundhedspersonalet. Det ved patienterne, det ved vi pårørende, og det ved jeg. Vores sundhed er fundamentet for et godt liv, og det fundament skal vi styrke, og det vil jeg gerne invitere til, at vi gør i fællesskab. Og med det vil jeg sige tak, fordi I har mødt så talstærkt op her. Tak, fordi jeg måtte tale til jer. Tak, fordi I lyttede, og have et fortsat godt folkemøde.
Tak til Lars for talen. Og vi har jo genbrugt vores sanghæfte, så hvis lige vinder den om en gang, så er det sørme en sang mere. Og de er begge to været skrevet af Bertel, så lad os få koret på scenen en gang til. De mange sange, som Bertel Haarder har skrevet i tidens løb. Og hvis I nu ikke har fået nok af Bertel Haarders sang, og hvem kan overhovedet få nok af Bertel Haarders sang, så er muligheden for at møde ham igen i morgen, fordi selvom vi er ved at være ved vejs ende med Venstres program her på den store scene, så har vi lige over bag ved de smukke træer herovre på min venstre hånd, der har vi Dankels Hus, Dankels Have, hvor Venstre holder til, og der har vi et varierende program, hvor blandt andet vores gode unge mennesker fra Venstres Ungdom har inviteret DSU til debat senere på dagen, hvor det er mulighed at diskutere EU i morgen formiddag. Og hvis I vil synge med Bertel Haarder og Søren Pind, så kom i morgen kl. 14 til 15.30. Der er vi åbne have. Jeg er ikke sikker på, at vi kan have lige så mange, men jeg håber at se mange af jer. Tak for i dag. Gamle. Ja. Den havde fødselsdag for 2 måneder siden, så fik den lavkage. 8 sekunder, så var den væk. Og den blev meget større nu. De blev kæmpe store. Dobbelt så store. Hvorfor har man ring i næsen? Det er hun. Hun? Ja, for den er moderne. Ja. Ja, det ser hvor unge mennesker, de har ring i næsen. Yeah.